Torsdag aften den 26. april ankom de første hold af 16 fangere til København for at gennemføre den første etape af en oplysningskampagne, der startede den 1. maj. KNAPK gennemfører en storstilet demonstration uden for magasin kl. 10 og går i optog gennem København og slutter sig til arbejderne i Fælledparken, hvor der laves en oplysningsbod. Alle danskere kan møde fangerne og få sig en god snak. En snak om den alvorlige situation, fangerne er i. Det er vores intentioner, at vi vil gå videre med en kampagne, selvkampagne over hele Europa. KNAPK's nye undersøgelse blandt danskere viser, at 80% af danskerne ikke ved, at der er en inuit-undtagelse i EU's forbud mod indførsel af sælskind. Og 20% af danskerne ved ikke, at den grønlandske sælfangst er bæredygtig. Det er også sådan, at 47% af danskerne tror, at grønlænderne afliver babysæller med køleslag. Man jager ikke babysæller i Grønland. KNAPK tager til København for at få opmærksomhed om deres situation og udrydde alle myterne. Det er jo rigtig dejligt, at politikken har taget vores kamp op i forsiden, og alle kan se, der er kampstart her til 1. maj, så det er rigtig dejligt at se. Der er i dag 16 millioner sæler i grønlandske farvande. Rent faktisk bliver der kun fanget 150.000 sæler årligt i Grønland. Sælfangsten er bæredygtigt. Den alt for store bestand af sæler og forbudene imod import af sælskind truer nu fiskebestanden i Grønland. Jeg under min nationaldammerne, der er nogle nævnt. 70 kommunerne er lagt så på Hammerhavn. Kampagnen imod sælfangst startede allerede i 70'erne og har nu spredt sig til hele EU.